Vi er i Malling syd for Aarhus. Vi er i Malling syd for Aarhus, ja. Det er vi. Og her bor Kate og Mogens, som sammen driver gardinstudiet. Det gør vi. Og de har en dejlig stor have, hvor vi bare kan se en lille del herfra. Men der er masser på den anden side af huset. Og hvor stor er haven i alt? Den er på 2300 kvadratmeter. Ja. Ja. Og så fik I problemer med dræbersnegle. Hvor lang tid er det siden? Det er 3 år siden. Ja. Ja. Og så købte vi så nogle nematoder og fik det behandlet med det. Ja. Hvornår på året gjorde I det? Det gjorde vi i maj måned. Maj måned? Ja. Ja. Hvor store var dræbersneglene dengang? Cirka 10 cm. Hold da op. Mange af dem. Ja, men der var også nogle små. Der var også nogle små. Ja. Men der var nogle ledestore nogen, Ja. som simpelthen også kravlede op ad vinduerne. Og det var så dem, I hakkede over? Det gjorde vi, ja. Ja. Og så puttede vi dem op i en spand. Ja. Og så puttede vi den her blanding i, som vi havde købt. Ja. Og så lagde vi det ud i klatter, der hvor vi synes der var mest angrebet. Ja. Og det var det omkring vores, vi har en køkkenhave herovre, eller en Ja. bærhave. Ja. Og på fliserne her, og omme på den anden side har vi et stavtebed. Okay. Og det var de helt pjatte med. Ja. Det kunne vi ikke have i fred. Så ikke noget på græsplænen? Ikke på græsplænen, Nej. nej. Der var ikke rigtig nogen. Nej. Så, og I købte 2 pakker, sagde du? Det gjorde vi, ja. Ja, for at være sikker på at have nok. Ja, og det kan jeg ikke helt vurdere, men resultatet var, at vi ikke havde nogen året efter. Okay. Så man må jo sige, at der var noget, der virkede. Ja, men det år, I havde problemer, hvor lang tid gik der, inden at I kunne begynde at se en effekt? Der gik i hvert fald en måned. Ja. Det gjorde der. Ja. Ja. Godt. Så når man skal bekæmpe med nematoder, så skal man afsted i god tid. Ja, og så have tålmodighed åbenbart også. Ja. Men man skal bestemt heller ikke vente, indtil man er så hårdt angrebet. Nej. Det vil jeg sige. Ja. Og det var vi. Ja. Ja. Så det er egentlig også derfor, vi sidder her i det tidlige forår, som man kan se, så er der ikke nogen blade på træerne endnu. Der er heller ikke fundet nogen dræbersnegle endnu, og vi håber, at det holder et år igen. Det håber vi bestemt. Ja. Tak for det.